Bo Sænke, her til sidst i den kamp mod 93, vi vinder godt nok 2-1, men det så dame en lille smule presset ud på visse tidspunkter. Ja, det var det de sidste kvarter 20 minutter, der blev presset langt tilbage, og for den kæmpede heroisk hjem. Jeg vil sige, der var nogle situationer, vi skulle have godt nok have haft noget kun mere ud af det i omstillingsfaser. Det får vi ikke, og så bliver trygge ved med at være konstant på os. Men sige, forsvaret tog fra og fik hættet væk og klirrede det væk. Og Emil nede i målet har en enkelt god redning, ellers synes jeg, at de forsvarede sig med livet og den indsats, der skal til i sådan nogle minutter. Og så fik vi, lidt for det arbejde, vi lagde for dagen, og det synes jeg, de havde fortjent. 8 minutter til lægstid. Det er jo lang tid. Jeg tror faktisk, det er jo 9. Så det er jo en chat, kan man sige, når der ikke er voldsomme skader. Men de må have ment, at vi har trukket tiden over. Så det er jo, hvad det kan ikke gøre noget ved. Det er jo dommeren, der bestemmer derinde. Så det var 9 minutter, og dem kæmpede vi også igennem. Så vi fik en masse ud af det her. En masse selvtillid og en fantastisk sejr her. Så vi er glade og trætte, men klar til onsdag i Ringkøbing.